Ja, hvad gjorde egentlig, at jeg begyndte at læse til pædagog? Det var faktisk lidt pudsigt, fordi jeg havde egentlig aldrig rigtig troet, at jeg skulle være pædagog. Jeg startede med en studie af liv, kan man sige, efter folkeskolen, med at gå på gymnasiet og droppe ud af det. Og så gik der nogle år, og så tog jeg en HF efter arbejdet over i København for en spejderorganisation. Og så kom jeg på den der HF, og så imens jeg læste HF, der overbeviste om, at jeg skulle være skolelærer. Da jeg så startede på lærerseminaret og havde gået der et halvt år, fandt jeg ud af, at det var simpelthen ikke min rette vej her i livet. Og helt tilfældigt, da jeg så stoppede på lærerseminaret, jamen så kom jeg egentlig ind og blev pædagogmedhjælper i en børnehave og en vuggestue. Og lige fra den dag af, der tænkte jeg, at pædagog, det var min rette vej her i livet, kan man sige. Jeg har så udviklet mig inden for, hvad jeg tænker, at jeg gerne vil inden for det pædagogiske. Nu læser jeg person til social special pædagog, og det betyder, at man gerne vil arbejde med folk i udsatte positioner. Og jeg tror egentlig, det der sådan tiltaler meget pædagogen, udover det med mennesker at gøre, og det er at udvikle mennesker og sørge for, at de trives, så de har det godt. Fordi jeg kan ikke lide en forudsigelig hverdag, og det er det i hvert fald aldrig, når man arbejder med mennesker. Så er det helt bestemt også, at pædagogen åbner op for en meget mangfoldig karrierevej. En karriere, hvor du kan være mange ting i løbet af din tid. Og personligt er en, der har brug for ikke at skulle være det samme sted 10 år, men måske gerne vil prøve forskellige sådan, facetter af mig selv af. Ja, det var lidt om, hvorfor det er, at jeg læser til pædagog.